Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Anne med. Hej alle sammen, og i dag er vi hjemme hos mig. Ja, og i dag der har jeg taget sådan nogle moon shoes. Det er sådan nogle hoppesko. Og vi går bare i gang. Brilliant. Og nu må jeg stikke ikke springe. Sådan. Jeg har det bare som om, at det ene er ved at springe. Sådan der. Nu er det fint. Herbed. Okay. Okay, og jeg tæller til 20, imens Emma hun tæller, hvor mange hop hun kan lave på 20 sekunder. 3, 2, 2, 1, nu! Stop! 20. Okay. Og det samme gælder bare her. Ja. Hvis jeg kan finde noget at stå på dem. 3, 2, 1, nu! Stop! 20. Og det var så alt for den her video. Vi ses bare i næste. Hej hej. Hej.